I er jo på vej ind til debut Mixed. Hvorfor har I valgt at gå ind og se det modeshow? Fordi vi kender Thomas, og han har været så sød at invitere os ind. Men nu ved jeg godt, altså I ser jo rigtig smart ud begge to. I går jo meget op i mode, ikke? Jo, altså sådan ikke så meget, som jeg er sikker på, at der er rigtig, rigtig mange af de folk, der er her i aften, der gør. Men vi vil da gerne følge med, og vi går meget op i at sådan shine hinanden til sådan en aften på hyggeniveau. Men altså, jeg kan kigge på ting til Eva, men det er meget, meget sjældent, at jeg selv kan finde noget, for jeg kan normalt ikke rigtig passe noget af det herretøj, som er i byen. Men altså Thomas, du er jo altid meget sådan specielt klædt på, så du bruger meget tid på det med tøjet. Ikke rigtigt, fordi jeg har dresscode. Det går jo altid i suit, så altså, jeg bruger mindre tid end de fleste mænd, tror jeg, på at klæde mig på. Jeg kan 5 minutter, så er jeg færdig. Eva, hun har brugt en time. Jeg har brugt 5 minutter, så er jeg. Men det er fantastisk med Thomas, fordi han er så interesseret i mig. Altså, jeg har aldrig nogensinde kendt en mand, som er så standhaftig, når man shopper og kigger på kjoler og det, sådan noget. Jeg ikke selv kan finde noget til mig selv, så bliver jeg til at finde noget til Eva. Det er fantastisk. Det der med modeugen og København, det fylder jo rigtig meget i det københavnske billede lige i øjeblikket. Altså, hvorfor er det fedt at gå til modeshows? Det ved jeg heller ikke rigtigt, om det sådan specielt er, men altså, det er helt vildt hyggeligt, når det så endelig sker, så er det meget sjovt at prøve noget andet, tror jeg. Er det ikke? Jo, og det er fantastisk at se, hvor meget de har gjort ud af det, ikke? Altså, der er lagt sindssygt mange kræfter i de der få minutter, som et show egentlig tager, ikke? Hvis man bare har en lille smule kendskab til, hvor meget forberedelse det kræver, så er det jo fantastisk at se, når de så endelig fyrer den af. Jamen, gå i et af pladserne og have en rigtig god fornøjelse. Tak.